Men jeg er som sagt fra Fyn, og jeg ved, altså, hvis man taler sådan rigtig fyn, så Fynborg, de har sådan en tendens til at slutte sætningen af med at sige jø. Sådan, jeg har krædt Emil lige for nye træske, jø. Og det skal lige siges, det er ikke noget, jeg tænker, jeg gør specielt meget, men jeg pikkede virkelig i dumheden en dag, da en af mine venner spurgte mig, skal vi ikke tage biografen, Jacob? Og jeg helt sygt svarede, jo, jo. Jamen, det kan jeg jo ikke retfærdiggøre, så. Jeg lyder bare sådan retarderet, der ikke kan finde ud af at sige jo, jo. Skal vi tage biffen? Jo, jo. Men min mormor til gengæld, hun taler så fynsk, at på alle sætninger, hun siger, der har hun lige valgt at tilføje en ekstra fynsk sætning til sidst. Så alle sætninger, hun siger, slutter hun af med at sige, ikke også da? Ja. Og det er lige meget, hvad hun siger. Sidste gang, jeg besøgte mig, jeg lige trådte ind ad døren, og det første, hun siger, da hun ser mig, det er, ej, hvor er det dejligt, du kom, ikke også da? Ja. Altså, jeg har aldrig forstået det her med at sige ja på en indånding på den måde. Ja. Jeg synes, det lyder, som om man fortryder det lige, det man siger det, og så prøver man sådan noget at sluge det, inden det kommer ud. Sådan noget, man svarer, hvis ens kone sidder, når man ikke rigtig har lyst til. Sådan, skal vi gå i haven i dag, skat? Ja. Yeah. Satans! Også fordi man kun svarer ja på en indånding. Man har aldrig hørt nogen svare nej. Altså, man har aldrig hørt nogen svare nej. Det lyder som det mest mistænksomme nogensinde. Altså, man vil aldrig stole på en, hvis det var sådan, har du været utro? Nej! Og jeg har i så lang tid tænkt sådan, min mormor, det er det mest fynske, jeg nogensinde kommer til at opleve. Så er jeg på et tidspunkt i byen i Odense, hvor jeg lige er kommet ind til det sted, og det første, jeg ser, er bare en fyr, der råber efter en kvinde, der går lidt længere fremme. Og det eneste, han råber, er bare... Altså, så bliver det altså ikke mere fynsk, når du bare begynder at sætte jo efter lyde, du laver. Jeg forestiller mig også at gå rundt helt alene hjemme, bare lige knalder tæerne ind i et bordben. Bare sådan, ah, jo! Det må være det mest forvirrende nogensinde at have sex med en person, der bare ligger sådan, uh, jo! Ah, jo! Og til sidst er hun sådan, ej, hvor er det dejligt, du kom, ikke også da? Ja! Yeah.